Kan du finde noget sådan? Jamen fortæl lige, hvad du har tænkt dig at gøre, Jeg skal til at smøre tirbærs med øjnene igen. Fordi sidste gang der var optagelsen ikke så god, hvor kameraet det var lidt sagt. Så vi må hellere lige en god klat. En god klat. Rolig nu, det har kostet 90 kroner. Der er lidt på fingrene her. Smører vi lige under her. Kan man rigtig godt mærke det her. Det er sådan ligesom, det lugter pebermynteagtigt. Det er en rigtig dejlig lugt faktisk. Det virker ikke, det er noget mere. Og så... Det virker ikke. Du blev immun. Ja, det er noget værd. Og nu begynder det at komme, kan jeg mærke. Nu begynder det at komme. Lige under næsen, og så er man rigtig godt lugt også. Så nemlig lige sådan ordentligt frisk ude i næsen. Åbn øjnene godt. Og så nu kan jeg mærke den kolde luft, den kommer ind fra siden af. Det er sådan, nu begynder jeg virkelig tår i øjnene, det begynder faktisk at brænde under øjnene lige nu, synes jeg. Men det er faktisk lige om lidt, så går det væk alligevel, for det gjorde det lige før. Ja, jeg græder ikke rigtig nu, fordi så kommer der tårer i øjnene på mig, så begynder jeg at falde ned af kinderne på mig også. Jeg åbner i begge vinduerne i passer. Jeg græder du. En smule. Det er fordi, du var væk så længe. Leave Britney alone! Leave Britney alone! Ja, det er en flot tår, den der, Jacob. Det er så sørgeligt, det her. Tirbærsen er godt. Hvad? Det er faktisk meget sjovt. Det er som da jeg fik lattergas til tandlægen, hvor jeg trak 4 tænder ud på mig. Så jeg så griner, at jeg trak tænder ud på mig. Ja. Er du sikker, hvor det er sundt i længden, det der? Det ved jeg ikke. Hvad er det nede i Masa, så spørger eller sådan noget? Skal vi ikke bare sende det ind på YouTube, det her? Se, hvad der sker med det. Har du en sidste kommentar? Feels good.